Støje Mogensen, som står lidt ved siden af. Og Støje er borgmester i Roskilde Kommune. Og hun er kommet her af en årsag. Det er sådan, at en pæn del af vores klasser har været med i noget, der hedder Aktiv Rundt i Danmark. Og i det Aktiv Rundt i Danmark-projekt, der har Roskilde Kommune stillet en præmie til rådighed. En ordentlig pose penge på 20.000 kroner til den klasse, der var mest aktiv i Roskilde Kommune. Og det er en klasse fra Absalon Skole, der har været mest aktiv, således at skolen får 20.000 kroner, men der falder nok også lidt af til klassen, tror jeg. Men vi ved endnu ikke, hvem det er, der skal have prisen, hvem vinderen er, og det vil Joy fortælle lidt om det. Så værsgo. Yeah.
at I har været super engageret i den her kampagne. Og I har faktisk ikke bare fået nogle gode vaner, I har faktisk også været rigtig gode til at holde dem lige, sådan så de hænger ved. Det er jo sådan, at når først man har fået en dårlig vane, så kan den jo også ligesom hænge ved. Men det er lidt sværere at få de gode, sunde vaner til at hænge ved. Så det er jeg rigtig, rigtig glad for at høre, og jeg håber også, at alle de aktiviteter, I har sat i gang, at I vil være med til at vise og ja, give andre børn og unge her i Roskilde en oplevelse af, hvor sjovt det kan være også at have det så sundt og mere. Så skal vi ikke råbe hurra for 5. C? Jeg synes, vi skal sige 5. C, længe leve.